God facilitering, det er ikke gjort med småkager. Lad mig lige fortælle en historie om det rum, vi er i her. Det er nemlig en multisal på den lokale skole, og her står der nogle borde. Og jeg har det værst faciliterede møde, jeg nogensinde har været til. Det var i det her rum. Det var mange år siden. Men da vi kom ind, så stod der simpelthen en kasse øl, og vi var altså 70 mennesker. Der stod en kasse øl, eller 2 kasser øl, en pakke Karen Wulff småkager, og så stod der nogle borde. Og det første, vi fik at vide, det var, at vi skulle lige hjælpe med at sætte nogle borde op, og så da mødet gik i gang, så fik vi at vide, at man var velkommen til at tage en øl og nogle småkager. Der lå faktisk også nogle servietter over i kassen, som man kunne bruge til sine småkager. Det er dårlig facilitering. Det viser jo bare, at man i virkeligheden ikke bekymrer sig særlig meget om de mennesker, som man skal lave møde for. Man bekymrer sig måske om dagsordenen. Det kan godt være, at der var en god dagsorden. Det var der. Men når man kommer til sådan et møde, som ser sådan ud, når man lander, så allerede før man har sat sig, så har man en nej-indstilling. Så tænker man med det samme. Uanset hvad de har tænkt sig at foreslå, det var sådan det var faktisk kommunen, der lavede det, for at det ikke skulle være løgn. Og det var en del af en eller anden lokalplan, hvor man vi skulle stemme om noget, eller vi skulle synes noget om noget. Og problemet er, når man starter et møde sådan der, så allerede til at starte med, så tænker man, nej, det synes jeg ikke, det vil jeg ikke. Fordi det viser i virkeligheden bare, at mødet det ikke er vigtigt. Det at drikke kaffe, når vi er sammen og spise småkager, eller spise frugter skåret ud, det er jo selvfølgelig... I princippet kan det godt være, fordi nogen de er sultne, men det er det jo ikke i praksis. Det er jo fordi, man viser folk, som skal deltage i ens møde, at det her det er noget, der betyder noget for en, og man har gjort noget ud af det, og man har måske endda glædet sig til, at folk de skulle komme og deltage i ens møde. Så det er helt små ting. Det er stearinlys på bordet, det er servietter, det er frugt. Hvis det er frugt, og det er skåret ud, så viser du faktisk folk, at jeg har gjort noget ud af det her. Så i virkeligheden så er det et meget simpelt måske, men også et meget billigt trick at forberede sine møder på den måde og gøre bare en lille bitte smule af det. For det er faktisk ikke særlig meget, der skal til, før folk de tænker, det her det bliver rigtig hyggeligt. Og hvis man var kommet til sådan et møde, hvor man havde gjort det rigtig hyggeligt, og det hele det bare så ud som om, det her det bliver en fest, så havde man haft en ja-tænkning i stedet for. Det var faktisk lidt til, hvis man inviterer gæster derhjemme, så vil man heller ikke sætte maden op over hjørnet på den måde. Så vil man jo have gjort sig umage osv. Min pointe er, at det ofte faktisk er meget, meget nemt med meget få midler at gøre sådan noget her festligt. Som sagt så er servietter og lys, det er meget simpelt. Måden man sætter tingene op på, måden man ikke bare laver det ind i en bunke, måden man har ryddet op på, inden man starter et møde, altså sørge for, at det ser pænt ud. Nu er jeg gået ned på den lokale sognegård hernede, nogle rigtig fine lokaler, og det er klart, pænere lokaler er selvfølgelig også sjovere at have med at gøre. Og skal I bare se her. Sådan der. Når din facilitering kun strækker sig til dårlig kaffe og købte småkager, så viser du ubevidst de mennesker, som er omkring dig, at jeres møde faktisk ikke er særlig vigtigt. Så det er simpelthen et signal til deltagerne på mødet, som jeg synes, man skal være opmærksom på. Hvis nu man havde lavet et møde, som så sådan her i stedet for, med kaffe og udskåret frugt osv., så vil man med det samme tænke, det er da meget, meget hyggeligere det her. Altså, morale. Hvis du gør noget ud af din facilitering, eller finder på noget, som er nyt og anderledes, det har vi ikke gjort i det her tilfælde, så demonstrerer du, at netop det her møde, det er vigtigt for dig. Det giver en større begejstring, og det giver faktisk et bedre output af mødet, og vi er, for det ikke kan være løgn, faktisk også mere effektivt.